til med nummer 3, når det er rigtig stort. Når det er rigtig stort. Når det er rigtig stort, ikke? Og hvis vi tager det næste billede, hvad er det, vi ser her så? Det er jo typisk downlink-opgave, hvor vi skal sende noget live-tv. Som du har været involveret i, ja, den her. Der har vi et kamera siddende på en helikopter her, ja, udenfor, og vi kan lige skimte en antenne hernede under. Ja. Og der er man så i stand til at kunne lave noget direkte transmission for helikopter. Og det kunne jo meget vel være noget cykelløb. Ja, og i stor målstok for, så er det Tour de France, for eksempel. Men det her, ja, nu Morten ikke kigger med, eller News-helikopteren, ja. Ja, okay. Hvad hedder det? Men det er det jo ikke. Det er jo, hvad hedder det? Det er jo SWAT, ikke? Det er det, der hedder Swoop. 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 Ja, Swoop Game, ja. Ja, okay. En konkurrence i København. En, ja, faldskabsudspring. Men skulle vi ikke lige spænde en video op i maskinen? Det er den sidste, Henrik. Det kan vi godt gøre. Fordi der har du lidt, som... så kan I da lige se, hvad hedder det, en lille video, som vi har hentet, som kommer. Sådan, så er vi tilbage. Yes. Så det var en lille swoop, og sendte de altså for den helikopter, og det blev modtaget med de her antenner her. Ja, og det modtager så mere end bare det, fordi de havde jo så også hjelmkameraer på de her faldskabsudspringere. Ja, så vi samlede jo en hel masse sammen, ikke? Der var så jo to helikopter op samtidig også. Okay. Så det blev så samlet sammen her, og så over en OB-vogn med det færdige signal. Klart. Det står den op ved O? Nej, hvad fanden? Jo, det er nettet der, ikke? Det her, det er ikke ved Sortdam. Ja, Sortdam, ja. Sortdam, ja. Det er den der, okay. Og der har vi også smidt den op på en lift her, for at det må være lidt fri af jorden, selvom vi kom op fra. Ja. For ellers så havde vi nogle høje bygninger, ikke, så man ja. Kunne få i vejen. Og jeg ved også, at det er jo også noget med karakteristikken på antennerne, som man skal tænke på, når de flyver rundt deroppe henover, lige henover sådan nogle ting. Så, ikke? Så det, der er tænkt over ting. Og hvad hedder det? Det andet, vi har tænkt over, det er jo også det her med dagens præmie. Fordi nu skal vi til at se lidt video igen om lidt. Ja. Og dagens præmie er jo 2 timers konsulentbistand fra Søren Nielsen og Videotech. Og skal vi ikke bare sige, at den, der vil være interesseret i det, skal i sit spørgsmål skrive ordet Videotech. Og så stille spørgsmål til det her, hvis det er. Fordi at det skal være relevant, ikke? Så kom med et godt spørgsmål. Husk at skrive Videotech i, og det er altså kun i blandt dem, som har skrevet Videotech, spørgsmålet, vi trækker trækker lov omkring det. Så har vi har en lille smule mere spændt op i videomaskinen, og det er jo lidt om det her, men skal vi ikke bare, inden vi siger så meget mere, det er omkring Tour de France, vi ser lige en lille film omkring, hvordan at RF-holdet på Tour de France, de arbejder, og hvad de har med at gøre. Værsgo. Ja, we'll be right back.
La chasse, c'est la base, par exemple, de la réalisation du Tour de France. Sans la chasse, il n'y a pas de Tour de France. Ja. Det er bare et stort setup, det der. Det må man sige. Det er bare et kæmpe setup, som vi alle sammen synes er spændende. Hvis vi kigger på den illustration, vi har på skærmen her, så det er jo faktisk, hvordan at Tour de France det er bygget op. Ja, man har jo en hulens masse kameraer kørende rundt og flyvende rundt. Vi har en masse motorcykler, der følger de her cykler rundt. Mm. Og de har ikke mulighed for at transmittere ret mange kilometer, og slet ikke ude i bjergene. Så de bliver alt sammen transmitteret op til en helikopter, eller direkte op, højere op til et transmissionsfly. Okay. Og de lavtflyvende helikopter, de bliver også transmitteret videre op. Ja. De kan køre flere forskellige vejesignaler, som man ser alt efter, hvor de lige er henne. Og i henholdsvis de her helikopter og transmissionsfly, der mukser man signalerne sammen, så det er jo ikke sådan, at de skal sende har en sender for hver eneste kamera, der kommer her, man mukser det hele sammen, det er flyvende ting sender, kan man sige, herop. Så de sender hele pakker af kanaler ned til OB-vognen, som så skiller det ad igen. Og det er jo både billede, og der er også noget audiotransmission, men altså, det er jo sådan, hvis de laver selvfølgelig separat radio på det. Man kan sige, de her kamerahelikopter, skriver de her, flyver i 30-60 meter. Ja, de flyver jo næsten i nakken på dem. Det er jo godt nok hæftigt, ikke? Og så har vi nogle, der er lidt højere, som egentlig, de filmer ikke, de har kun transmission. Det er kun transmission, ting. Ja. Og de kan så enten gå direkte, eller hvis vi er rigtig langt derude af, så må vi via et fly, der ligger meget højere op, 4.000-6.000 meter op. 4.000-6.000 meter. Ja. Så de ligger bare cirkler rundt. Og så følger det sådan feltet derudad. Ja, okay, cool. Og der så I måske også i videoen, at I havde tracking maps på computer med flyene og det ene og det andet. Og ja, man bruger nogle auto-tracking-antenner også til at følge de her helikopter og fly, så man hele tiden har det bedst mulige signal fra dem. Cool, cool. Skal vi ikke lige se den sidste? Vi har en sidste video spændt op. Det er omkring det er mere helikopterne, vi snakker om der. Det er nogle franskmændene, som vil fortælle, hvor fede de er til at flyve de der helikopter. Tror jeg, det er et eller andet sted, de siger på fransk. Jeg er ked af det, men den er på fransk, så I kan ikke rigtig forstå en skid, men det er et fedt billede. Ja, den kommer her. Man tør en speaker til. Moi, c'est depuis tout petit, hein, depuis Tanguy la Verdure, Bogdani, que je lisais quand j'étais à l'école. Puis un jour, alors je voulais faire pilote de ligne, puis un jour, mon père m'a payé un baptême de l'air en hélicoptère. J'ai dit, ça, c'est magique. C'est ça que je veux faire. En ce qui concerne ce métier particulier qui est la prise de vue, effectivement, c'est un privilège de suivre le Tour de cette façon. Et surtout, ce qui fait la particularité du Tour de France, c'est que c'est en direct. Il y a beaucoup d'un travail de préparation assez important le matin avant de décoller et pour être le plus opérationnel possible, pour respecter à la lettre le roadbook préparé par le réalisateur. Il y a des précautions particulières à prendre en montagne parce que le vol en montagne est beaucoup plus délicat qu'en plaine. Donc là, il faut être beaucoup plus vigilant. Le cadreur a son rôle de cadreur, bien entendu. Le seul problème pour lui, c'est qu'il n'a aucune liberté. En fin de compte, la caméra est collée à l'hélicoptère. Celui qui pilote l'hélicoptère, c'est le pilote. Donc il pilote aussi la caméra. Une fois que je suis en place, que je suis positionné, que je lui ai donc proposé effectivement un plan, lui, il affine, il a tout son talent qui sort pour effectivement zoomer, dézoomer, faire des longues focales, etc. On est juste là pour magnifier les paysages avec...
avec le peloton qui déroule, quoi. La difficulté de l'opération, c'est de garantir la qualité pendant 3 semaines. Et ça, c'est pas facile, parce que c'est facile d'être super bon une journée, mais après, sur 3 semaines, il faut garder le niveau, et ça, c'est ça qui est pas facile. J'ai la chance de travailler avec le même opérateur, et effectivement, on forme un couple, on travaille toute l'année ensemble depuis presque 20 ans maintenant. L'utilisation de la Cineflex, c'est une image qui est stabilisée à la fois horizontalement et verticalement, dans tous les axes. Elle permet vraiment de faire des images tout à fait stables, à n'importe quelle valeur de focale, puisqu'on peut même décoller tout en étant serré quasi à fond, et ça se voit pas, quoi. C'est vraiment un outil exceptionnel. Alors au niveau de la HF, bien, il faut forcément envoyer les images sur des écrans à l'arrivée, et puis que tout le monde les voit. Donc on les fait voyager à travers le ciel. Nous avons une antenne ici qui est sur le bout du museau de l'hélicoptère qui envoie les images dans le ciel. À côté, l'hélicoptère que nous voyons, c'est un hélicoptère relais. Il prend ces images, il prend également les images des motos puisqu'elles sont équipées d'antennes identiques derrière sur le porte-bagages. Et cet hélicoptère relais ne doit en aucun cas sortir de la course parce qu'il sort de son cône de fréquence. Il pique toutes les images qu'il renvoie à un point intermédiaire et qui, ce point intermédiaire, le renvoie à la régie finale. Mon plaisir à moi, c'est, en tant que caméraman, c'est de survoler la France, de voir tous ces paysages, de pouvoir faire des images qui sont vraiment uniques. Des châteaux insoupçonnés, des sites magnifiques. Donc je prends effectivement toujours autant de plaisir à faire le Tour de France. Ça fait deux ans que je fais ça, c'est la deuxième année. Et ouais, franchement, c'est que du bonheur. Ja. Sådan der var lige 2 sekunders udløb. På fransk. På fransk. Lad mig røve være, det glider. men hey, så, der er vel også en her, der kan fransk, ikke? Så, han talte i hvert fald om antenner. Det kan vi godt. Det gjorde han i hvert fald helt sikkert.